den var lige tungere, end jeg troede. Yep, that's me. Det kan jeg ikke være. Tør jeg gå herop, Helle? Hvad farve er det, vi skal have? Too young, too... Hvad maler dit hår? Ej! Ej! Du tror, det er paradise? Sådan der. Ja, vi skal have hvid deroppe. Hvad farve skal væggen være? Den skal være grå. Hvorfor grå? Jamen, det bliver lysegrå. Det bliver sådan betongrå. Trapperne skal også males i hvid, ikke? Der har været sådan noget tæppe her på. Men det skal bare væk. Det er godt noget grimme trapperne. Ja. Gangsters. Kom og hjælp i stedet for måske. Med at fjerne tingene. Det er sjovt at være på en stige. Man har overblik over alt. Jeg smutter hjem til Anja om 2 sekunder. Mit hår skal lige tørre. Jeg må ikke gå ud med hvert hår af min mor. Altså, jeg fatter ikke, hvordan det kan være så koldt. Solen skinner, men alligevel er det fucking koldt. Jeg føler, jeg er i et køleskab, seriøst. Jeg har stadig mine cremer på, fordi jeg fjerner dem ikke før sidste minut, til jeg skal se folk, eller hvad man siger. Jeg er også ude af form. Fedt, mand. Hey derude. Derude. Hey, alle sammen. Velkommen back to my channel. She's drunk. det der sker lige nu, jeg bliver udsat for hets. Det går hen og bliver lidt personligt. Jeg har prøvet at kotte slik ud og chips ud, selvom det lyder umuligt. Så er der blevet sat chips og chokolade foran mit ansigt. Who does that? That's so rude. That's suspicious. Se. Vi bestilte pizza lige før. Hvad er det fede? Hvad laver du? Det var du? Super hyggeligt, ja, mega. Det går hen og bliver en personlig sag. Fuck. Har I søgt en dokumentar? Der har der været ikke med Nicky. Heller ikke mig. Og det er der ikke mere. Og hvad så? Virkelig meget. Tak, Gud, ja. Der sker en hel del lige nu på pladen. Jeg forstår godt, hvis du er forvirret. Det er jeg også. Der sker et skift lige nu. Ja. Haps. Kunne du bare tage halvdelen af min? Nej, jeg vil gerne have en hel. No. Shut the fuck. Shut up. Matti synes ostene, eller chipsene smager ost. Men det lugter af ost. Den attitude kunne du godt pakke helvedes til. Den attitude. Ja, det tror jeg. Dåselatter. Ej, har vi vundet? Så min søster og Ingers søster er her også. Jeg kunne lige op og se, hvad de laver. Me being creepy. Har I stadig ikke fundet en film? What the fuck? De har ledt efter en film i en time. Kan I ikke bare se Cloud? De har givet en grav. Okay. Hun har fået nyt legetøj. Skal jeg også bruge til grav? Det ser ikke særlig behageligt. Jeg tror, det er ret i det. Er den super? Er den super? Man kan se, de er mandler. Ja. De alle sammen går ud, og jeg bliver her, og... Jeg har napper sådan her. Selvfølgelig gør du det. Det skal du bare have lov til. Ikke? Skulle vi lige have et stykke pizza? Det skulle jeg. Du skal have det. Nej, jeg har ikke smukket. Ej, må jeg også have det? Jeg har alkohol. Vil I høre noget sjovt? Ja. Da jeg var lille, så var der noget, der hedder Køge Festue. Så havde vi sådan en ting med. What? Og varme sig på dem. Ja, jeg spiser pizza til morgenmad. Der er intet bedre. Er det ikke lidt? Okay, men den her pizza hits different. Jeg tænker stadig på den. Jeg kan ikke sove om natten, fordi den er så fantastisk. Inden i dejen er der ost, og i skorpen flyder der ost ud, når du tager en bid, og ja, når du spiser den. Basically. Why was that hard for me to explain? Det er så lækkert, og det kan virkelig anbefales, at man prøver. Jeg er kommet til at tegne på mig selv. Hvordan har jeg det? Jeg har ikke rørt en tus. En tus? Hedder det tus eller tus? Let's not talk about that. Godmorgen derude. Godmorgen, klokken 3. Det var mega hyggeligt i går. Man skulle have været der. Nej, det havde jeg nok, hvis jeg. Hvad er den for holde? Jeg kan aldrig finde den. Der er farver, er det? Jo, der er farver, men det hjælper ikke, det lyver. Den lukker vi. Vi har været her, mens der bliver malet hjemme hos mig. Jeg skal ikke stå og male selv. Jeg gad godt stå selv og male.
Men jeg glæder mig til at se, hvordan det ser ud, når jeg kommer hjem. Jeg håber, jeg kan komme ind på mit værelse, når jeg kommer hjem. Og alle er selvfølgelig blevet testet, inden de kom her i går. Så der er intet der. Og kom efter coronapoliti. Michael, vejret er så godt i dag. Det er ikke til at tro. Med egne øjne. Det er ikke til at tro. Det var hyggeligt. Michael Jackson er med defeated. Ja, yeah, I'm the fan. Oh, dancing. Okay. Haps, sagde jeg. Vi skal hjem og se resultaterne. Ja. Yeah. Okay. Ad, du ligner. Helle. Ej, jeg ligner faktisk ikke. På julevalghallen. Og vi har lige et morgenmad, og vi har stået op, og det hele kører på skinner. Okay, hvor min jakke? Og vi der smutter nu, tror jeg, fordi jeg er træt af at være her. Og jeg skal hjem til malerne. Og holde dem i ørerne. Men mit værelse er blevet fyldt op med møbler. Ja, jeg skal undvære mit værelse på grund af trammerne og smæler, så jeg tror lige, det er lidt slemmere. Hvor sover okay. Vi har jo sovet her. Anja har lige spist. Hvad har jeg lige spist? Anja har lige købt, mener jeg. De her sko, de er fucking seje, de her. Hvor har du købt dem? Sold out. Storhus. Sold out. Sold out. De er mega seje, og de ligner en reje. Der er 40 skraldespande på rad og række. Love that for them. Vi får den helt nede i mørkekælderen. Vi spiller. Så hygge! Pas godt på hinanden. Pas godt på hinanden derude. Kan jeg rense? Vi spillede en masse brætspil i går. Jeg elsker brætspil. Men jeg vil gerne prøve at finde nogle nye og udvide dem. Hvis du har nogle brætspil i ærmet helt herinde, skriv dem, fordi vi vil gerne prøve nogle nye. Ja, mega meget. Jeg sidder bare nikker. Jeg vil gerne have dine idéer, hvis du har noget godt. Den lækker lidt. YouTube er igen om ja. Og så laver man det. Hey sis. Jeg elsker mit land. Nationality. Serbian. Vi er kommet hjem. Wow. Det her er updaten. Den er ikke færdig på nogen måde. Men den er på vej. Det er en proces, ikke? Men møblerne er kommet herind igen. Jeg er rigtig glad, fordi du gider at følge med. Og trykker subscribe og like og hvad du ellers gør. Jeg er blevet bit af en vampyr. Jeg har lige vasket det af. Når man ser andre male, så har man selv lyst. Jeg gad så godt følge en Bob Ross painting ting. Skal vi ikke male, Helle? Jeg kan ikke finde ud af at male. Det er jo ikke fordi, jeg kan finde ud af at male. Det er bare fordi, det er sjovt. Jo, du kan. Det var din hobby, da du var lille. Krammer. Da jeg så vågnede op dagen efter, tog tingene en drejning, jeg ikke havde forventet. Cause I make amps, they make much less. Jeg kiggede på mine forældre i går, og så sagde jeg, grå. Hvem vælger at lave en grå væg? Altså sådan, det var bare lidt kedeligt til vores stue. Og mørkt. Jeg ved ikke lige, hvor jeg kan stille dig hen, uden du vælter rundt. Det er fordi, vi har fået en ny bil. Så jeg ved ikke, nu skal jeg lige lære, hvor jeg kan stille mit skønne kamera. Jeg filmede første gang, jeg kørte i den. Jeg ved ikke, om det er noget, folk vil se. The new car. Det er fordi, jeg gider ikke være sådan en der sell-out YouTuber, der skal vise ting frem. Definitely not my playlist. Definitely not. Og det touchskærm og sådan noget. Hvordan slukker jeg? Hvad? Så har jeg lukket ordentligt. Jeg skal hente Suhal på vejen. Så sagde jeg til mine forældre, grå, Mr. Grey, nej, det var bare ikke en farve, jeg vil have hængende i min stue. Det er heller ikke fordi, at jeg er i stuen mega meget. Men når jeg er, skal der ikke være gråt. Det er bare mit princip, så jeg skal op og kigge på en ny maling nu. Vi har snakket lidt om en grøn. Den kunne også være sjov. Så Hal skal op og hente en pakke. Jeg skal simpelthen op og hente maling. Eller kigge på det. Problemet er, at hun har 25 minutters pause, så vi skal være hurtige. Hurtig ind og hurtig ud. Har du nogensinde Free Britney-dokumentaren? Jeg glæder mig til at høre hendes side af sagen. Lige nu har vi ikke hørt fra hende jo. Så det bliver super spændende. Det griller i mausen. Hello. Ja, det er Helles. Kunne jeg tro, du skulle op og hente en pakke? Nej, det er Helles pakke. Den kom til mit hjem. Nå, hvad er det? Hun har bestilt nogle hårdt. Zuzu. Peter. She's acting weird today. Du har stadig ikke lukket døren rigtigt. Hvorfor? Hvad mener du? Skal jeg lukke? Hvad er det for en dør? Du skal bare smække i. Er det fint nu? Ja, det siger den. Prøv at udlægge vores nye bil. Ej. Ja. Jeg prøver endda at være så påpasselig, mand. Ja, totally. Okay, har du vendet dig til bilen? Ikke nej. Helt nej. Ja. Må jeg køre ud her? Ja. I hende? Spørg mig, der ikke har kørekortet. Total. Hvornår får du dit kørekort egentlig? Aldrig. Hvis nogen skal have kørekort,
vil jeg bare lige sige, gør det hos Anjas far for resten. Jeg har også taget det hos Anjas far, han har lige åbnet sin egen køreskole. Hvad, han er skidegod? Ja. Det måtte jeg ikke, det der. Den hedder Rødovre Trafik, er jeg ret sikker på. Det står her. Hvis man har lyst, man skal ikke tænke sig noget her. Det, jeg ved ikke, man kan jo ikke sige reklame, det er bare en anbefaling. Du har bare lavet reklame i en halv time. Han ved ikke engang, jeg snakker om det nu. Of course I'm going to do that. I am Nicki Minaj, I back the dudes up. Altid. Du ser ikke krem ud. Du kan have en bubble tea, som ikke snakker. Jeg er på vej op i Føtex for at lede efter lageret også. Fordi jeg gerne vil prøve at male. Må jeg lige spørge dig, du vil have sådan en mini-lageret? Jeg vil bare ikke have kæmpe lageret. Jeg vil ikke tegne Mona Lisa. Jeg skal bare have sådan en lille hyggelig. Men du sagde til mig i går sådan en her. Nej, okay. Og ikke sådan ved? En. Jeg skal bare ikke have sådan en. Jeg skal finde det. Hvordan man sætter musik på endnu? Hvornår får I jeres hund? Vi får vores hund om præcis en uge. Hey, om 5. På lørdag. Jeg ved ikke, hvornår jeg er. Det er derfor, vi også vil have malet inden jo. Nu skal vi lede efter en P-plads. Mm. Hvilket er min hadeting her. På hotellet. Jeg føler, jeg har udlagt bilen. Ude. Håber jeg ikke. Pas på, Victor. Tak. Så er vi inde i Target. Det er super hyggeligt. Hvilke er det, du har købt? Den her. Hun har købt fake hagekasser. Det er skidesmart. Lige nu kigger vi efter maling og lageret, men der er ikke noget. Der var ikke noget maling. Nu går vi normal og ser. Der er der nok heller ikke. Åh oh, nej. Bare du ikke får fravær. Nej, hun disser os alle sammen. Gør hun? Jeg skal lige ud med den. Ja, virkelig ekstra nu. Åh, du er ødelagt. Jeg har købt sådan en spraybottle. Jeg skal lave en hårmaske. Hun laver altid de her white ting. Hun har også lavet lip balms. Hallo, Missy. Hej, hej. Husk pakken til. Ja, den ligger på gulvet. Den ligger på floor. Og så skal jeg male, hvis vi må have et eller andet form for lærer derhjemme, tror jeg. Jeg var oppe og blive testet forleden. Uden jeg vidste, så var det den, man fik i næsen. Og den er jeg ikke særlig vild med. Så jeg kommer ind til det der testcenter, åbner min mund, og så får jeg den bare i næsen. Så var jeg sådan, what, hvad sker der her? Det værste meget er bare, at jeg får den der i næsen, og så ryger der en kæmpe slimhinde ud. Han spurgte mig sådan, har du prøvet det før? Og så var jeg sådan, ja, har været her et par gange. Hvad fanden er det her? En bøde? Eller hvordan? Jeg har været et par gange, sagde jeg, og så var han sådan, nah, ha. Så om det var en joke, men det var ikke en joke, jeg havde været der et par gange. Og jeg var deroppe med min familie, vi alle sammen kom grædende ud, altså sådan med tårer i øjnene og tårer i røven og tårer i numsen. Og jeg går ind og maler. Jeg skal male nu. Good luck, Charlie. Og her er vores maling. Jeg glæder mig. Jeg er totalt dårlig til at male, but it's fun. Jeg ved ikke, hvad jeg skal male nu. Jeg tror, det er det sværeste som kunstner, at finde ud af, hvad man skal male, sådan. Hvad fuck maler man? Like, what do you paint? I did not expect that. Jeg gider bare heller ikke være basic og så male en solnedgang. Men jeg ved, at det ender med at blive en solnedgang eller et træ. Det er den her hvid, jeg bruger. Det er den, jeg ved faktisk. Hvis Northwest Northy kan male, kan jeg også. Jeg prøver at følge en Bob Ross, men det tror jeg er for meget. Og jeg har så meget maling, fordi min mor maler som en sideting. Det er ikke fordi, jeg var ude at købe. Du står her, for så kan du se det der af mig. Jeg vil gerne blive set. Ikke? Jeg er opmærksomhedskrævende. Vi skal prøve blå og lyserød. De her to far. Du faldt lige ned fra mit hjemmelavede stativ. Du stod der og faldt ned. Men du virker stadig. Jeg ved ikke hvordan. I don't know. Tap the bristles. Let's go right up here. Hvad? Blænde. Tap. En. Hvad laver jeg? Her. That's too much. Oh nej. Det er ikke en flot rød. Piss. I regret it. Little phthalo blue. Wow. Hvorfor lugter jeg til det? Nu begynder det lige noget. Jeg kommer til at gøre det for mørkt. Det var ikke meningen. The indication of a happy little cloud. Vi maler lige noget vand. Lige som det er nemt. Ej, this is fun. Jeg har tilføjet noget hvid og prøvet at gøre det lidt lysere. Blending is key, har jeg fundet af. Man skal bare blende det. Men det er fucking svært, for jeg har lorte pensler. Jeg ved ikke, hvad der sker herhenne. Ups. Det er kunst. Og ups. Ej, der er et hår. Der er for mørke toner. Jeg har ingen idé om, hvad jeg selv laver lige nu. Det fyrer bare lort af. På et lærred. Mig, der tror, det er oil paint.
det er flot. I just don't like it. Jeg føler godt, jeg kunne have lidt flottere solnedgang. Jeg tilføjer 3 her, tænker jeg. Jeg går. I am gonna leave.